En typisk dag på balletskolen, det er, når man kommer ind til træning, og så træner man i cirka halvanden time til to, og så kommer man i skole. Og det er dejligt om morgenen, så tænker man ikke sådan, ej, nu skal jeg i skole. Man tænker sådan, yes, nu skal jeg overdanse ballet. Hvad skal du lave i weekenden? Da jeg gik i 0. så troede jeg kun, det var piger, der kunne danse ballet. Jeg har i hvert fald hørt, at pigerne, det er i hvert fald de eneste, der kan danse ballet. Det er så ikke rigtigt. Jeg synes, det er fedt at danse ballet, når man laver styrke, og så er der også masser af mega sjove trin. Jeg elsker at springe. Se mig selv i spejlet, og så springer man bare totalt højt, og bare sådan, what? Man bruger mega mange muskler, det er også sjovt at kunne mærke alle sine muskler pludselig i kroppen. Man kan godt ryge, fordi ens krop måske er bygget forkert, foden ikke har et godt fodstræk, eller man er ikke smidig nok. Det er meget uheldigt, hvis man virkelig elsker ballet, men det er jo sket for nogen, for eksempel også Andersen. Han var også bygget forkert. Det var meget synd for ham. Hvordan kan du lave det så glat? Prøv at se, det er bare sådan en kæmpe klods der. Man får tasvis i 4. klasse. Du kan ikke blive balletdanser uden at have tøj på sko. Jeg tror, det er sådan, man føler sig meget som sådan, åh, stor balletdanser, når man har. Vi er meget tætte til hinanden, fordi vi ikke er så store klasser, og der er også en anden ro. Og man kender også alle sammen hinanden. Der er ikke sådan nogen, man ikke kender på den måde. Og vi alle sammen er bare gode kammerater. Hej, hej. Ja, god morgen. 5. klasse, og drengene spiller fodbold, men I må godt stoppe. What is a friend? Conrad. A friend is understanding, respectful, honest and fun. I agree. Friend is loyal, kind, honest, and always got someone's back. Siden jeg kom ind på balletskolen, så har jeg faktisk været virkelig god til at være social og møde andre mennesker og være sådan mere modig. Vi er ikke engang sikkert herude. Det er træerne. De lytter altid. Det er landet på vores side. Men nogen af dem kunne godt finde på at forråde os det inde. Vores skole hedder ligesom læseskolen. Så er der ligesom balletafdeling, og så er der læseskolen. Mit yndlingsfag, det er nok dansk. Ja, dansk, eller... Man må ikke sige ballet, for det er jo ikke. Nej, det tror jeg ikke. Den er morgenfornemmelig. Skal jeg sige, hvad vores historie handler om? Det handler om, fordi i gamle dage måtte piger jo ikke være ridder. Så det handler om, hvordan piger der gerne vil være, eller soldater. Så, så ville hun gerne være soldat, og det var sådan... Du gik jo et andet sted, før du kom herind. Ja. Så du ved sådan, hvordan det er sådan... Men jeg har aldrig prøvet andet. Jeg har altid kun gået herind, så jeg ved faktisk ikke, hvordan det er i min klasse. Man får et meget godt fællesskab på en måde. Fordi man er ikke så mange, og det gør bare sådan, så man bliver helt vildt til det. Ja. Altså, i min gamle klasse, jeg var ikke venner med særlig, eller sådan, jeg var venner med mange. Men for eksempel drengene var jeg ikke så gode venner med, fordi dem legede jeg ikke med. Men her, så sådan... Der skal man jo kunne lege med alle. Der leger man vel, og det er altså virkelig hyggeligt. Jeg slitter den. Falde? Kan man ikke sådan tæppe den fast eller sådan noget? Jeg tænker den. Fy! Jo. Så satan. Okay, er vi klar? 3, 2, 1, nu. Skal vi fægte? Ha! Tror du virkelig, du kan vinde over mig? Altså sådan, jeg elsker at lave aftenforskning. Det er så hyggeligt. Også bare sådan, der er så god stemning. Sådan hver gang man skal til at have forestillinger, og man skal hoppe i kostymer og sådan noget. Altså man er så glad. Man kan slet ikke klare det. Men
Hej. Lige nu spiller jeg med i et folkesang, hvor at, jeg er minikvinde. Vi er omvendt. Så når vi går forlæns, så tror publikum, vi går baglæns. Hallo. Hej. Hej med jer. Skal I være lidt bagvendt i dag? Ja. Det er godt. Det er også sådan virkelig sjovt at stå i kulissen og være på scenen. Altså sådan, man tænker ikke, hvad skal jeg lave? Fordi man har jo øvet det så meget, og når man kommer ind, så er man bare så glad. Det er helt vildt. Så føler man nærmest, at man er dronning over scenen.